Og så er vi tilbage, eller over tilbage, så skal vi lave en til video på vores kanal. Håber I vil nyde den her video. Ja. Jeg tager bare taget lidt nu. Ej, der er der lige der. Ej, der er bare lige lidt musik på her. Ej, det gider vi fandme ikke. Det tager alt for lang tid. Oh shit. Så påner vi ham lige lidt her. Okay, der flækker vi ham. Ja. Yeah. Skal vi lige tage nogle flere? Ja. Ja. Åh nej. Han bruger meget, kunne han ikke det? Jo. Nej, det gør han ikke. Hallo? Ej, fuck, det er da også helt vildt dårligt, det der. Synes jeg selv. Bang. Så de væk. Hallo? Hvor var min enderpøl henne? Og vi tager en show, så giver vi heller ikke mere. Ja. Det er KUS. Og skævt sig i i pinder i beskrivelsen, hvor han lægger der shield ham der. Ej, det er jo helt synd det der. Ej, vi tager en til det der. Det er synd. Come on. Og vi tager på den her. Den her kender jeg faktisk ikke, den har jeg ikke spillet. Og den her pack, den er faktisk rimelig grim. What? Oh my god. What the Kom hen. Der. Nej! Ej, okay, vi tabt. 2 deaths og 2 vind, tror jeg. Men ses. Nede vid. Mit navn er det der. Og ses.